50 år siden, er der sket en vigtig teknologisk udvikling. Alting er blevet mere effektivt end nogensinde før. Men mennesker er stadig de samme, og det kan særlig være en ensom chance at være sømand. Trods internet og de sociale medier er man langt væk hjemmefra i flere måneder, med sparsom kontakt til sin familie og venner. Ofte er der nye kolleger hver gang, at man tror ud. Og hver dag er der nye steder og nye kulturer at forholde sig til, og masser af udfordringer. Der er det godt at vide, at i næste havn venter dig et lille stykke Danmark. Med rare mennesker, som står parat og er klar til at hjælpe os med alt, lige fra praktiske fornødenheder til bare at tale og lytte.